rigtig svært. Jeg er på vej til Bilka. Jeg har lige fået lukket min mor til at køre mig i Bilka, fordi jeg skal simpelthen bare ud. Jeg bliver simpelthen sindssyg i hovedet, da jeg bare ligger derhjemme i sengen. Så selvom jeg ikke er helt frisk endnu, og stadigvæk er lidt syg, så skal jeg det. Jeg tror ikke engang, jeg har startet vloggen rigtigt. Hej og velkommen til vloggen i dag. Jeg håber, der kommer lidt indhold. Nu tager vi i hvert fald i Bilka. Spændende indhold. Nej, det er det. Skal jeg tage den fra dig? Ja, okay. Tak. Jeg har lavet fuldstændig op inden den Bilka her, så jeg skal lige have fået sådan en fin skilt, så jeg kan se, hvor fanden ting der er henne. Så der må jeg bare lige føre helt op i den anden ende. Det er der, man skal tage cola. Og jeg skal altså have cola med hjem. Så jeg må gå tilbage efter det. Så med længe siden, man har smagt den her. Det kunne være, man skulle prøve den igen. Fanden vakuumpakker med en toaster. Så skal jeg rigtig få frøet toast nu. Jeg begyndte at godt kunne mærke min hals nogenlunde. Jeg føler, at min smagsløg er kommet lidt tilbage igen, så jeg kan begynde at faktisk at spise noget mad ordentligt. Så nu vil jeg se YouTube og spise toast og drikke cola. Det er den bedste måde at blive rask på igen. Jeg ved ikke, om I kunne se det der, men jeg vil sætte mig til at se Dirk. Eller jeg har lige sat mig til for at se den, fordi jeg har aldrig fået den set. Så ja, jeg tror faktisk, jeg satte mig til at se den i gang, hvor jeg så faldt i søvn i starten. Jeg var meget træt der. Så nu vil jeg sætte mig her og så tvinge mig igennem den. Jeg håber forhåbentlig ikke, at jeg skal tvinge mig langt. Altså, helt vildt. Jeg tror, det er god nok. Så det vil jeg få gjort nu. Jeg har fået lidt bedre føler, men nu vil jeg se, om det kommer igen. Det håber jeg ikke, det gør. Så fik jeg den set. Kan jeg stoppe det der? Jeg synes, det sidste, aller sidste del af den, det ødelagde filmen. Eller det ødelagde jo ikke hele filmen, det var en god film, men de behøvede ikke at have det sidste med. Altså, det var mærkeligt. Det synes jeg i hvert fald, men det var en rigtig god film ellers. Ja, det synes jeg egentlig. Men ja, jeg kan mærke, at jeg begyndte at få lidt bedre. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har siddet op i stedet for at ligge ned også. Men jeg føler, at min hals er det bedste lovende ved at komme sig, som man kan sige det. Ja, jeg skal ikke rigtig noget ellers i nu klokken hver anden overhovedet. Allerede ved at være 10, mand. Den er kvart i 10. Shit. Jeg tror faktisk, det var mindre. Nå, men jeg ved ikke, jeg holder jeg op til alle om lidt igen.
fuck det. Nu når vi alligevel er i gang, så vi så godt tage en anden klassiker, jeg åbenbart stadig heller ikke har set. Spis og Glistrup. Jeg kan ikke snakke lidt nu. Spis og Glistrup. Den kan jeg sgu da lige få start på. Den var jo kun 2 timer cirka. Så når klokken blev ind i nat, det er lige meget. Lad os starte den. Så kommer jeg med en rigtig god anmeldelse af den, ligesom jeg lige kom med den anden. Baseret på virkelige hændelser og begivenheder. Uffers. Simon er ved at dø. Jeg skal ikke se mere film nu, jeg skal sove. Den var okay op. Jeg kunne faktisk bedre lide den, men den havde ikke en overgivet slutning. Den havde ikke en slutning. Men jeg tror, vi slutter vloggen her for i dag. Klokken den er ikke engang, hvad? Nå, den er ved at være 1, eller ved at være 12. Så vi ses i morgen. Tak fordi I så med, og i morgen, der skal jeg forhåbentlig... Jeg ved ikke, om jeg skal til lægen. Nu vi ser, om jeg har ondt i halsen der. Det har jeg ikke lige nu. Men det kan være, det kommer. Men tak fordi I så med, og så ses vi i morgen. I går. Hej hej!